Vise, hvor du dør med han. Jeg skal bare lige, du skal lige file sådan her. Nu. Tror du, det er nok, det her? Hvor? Nej, fuck, jeg gik lige ud af det. Gik du ud af det? Ja. Det er bare skidt. Hvad er først på? Ja, igen. Ja, bare spis mig. Rammeste, Kanye. Haderne, det er når man kommer til at trykke F5, så går den ud af det. Og jeg skal for at begynde at optage, så skal jeg trykke F6. Så når jeg fucking misklikker, ikke også? Kanye. Jeg vil... Ja, Old, du bliver stor. Der er en mere hernede. It wasn't any Kanye. And now I look around at this many Kanye. To love Kanye. Hvad ved du? Kanye. What fuck ved du, man? Der tænkte jeg bare lige hurtig reaktionsevne for mig. Confirm. Oh my god. Nej, okay, så er du også ret til det her. Hvad så der nu? Sindssygt dobbeltsplit, ja, jeg ved det. Vi kan få ham egentlig. Kan vi ikke? Jeg tror vi kan få ham. Ja, split alt i mig. Han laver. Victor, jeg blev lige rigtig stor. Det kunne jeg godt se, ikke? Jeg er på 19.000. Holy moly. Prøv lige at se herhen til sidst. What the fuck? Så for satan. Ej, fuck. Ja, det er mit del væk. Nej vel. Jeg skulle lige glemme, at jeg havde de små dele også. Det splitter ind i ham der, Moneyboy. Og så ved du hvad, så han kom af reaktion, så splitter han væk. Ja. Det er så fucking galt. Det var da hurtigt tænkt. Hold da kæft. Får du ikke alle botten til? Jo, jeg forstår heller ikke lige, hvad fanden skal jeg lære? Jeg føler lidt, du får alle botten. Jeg synes også, der er ret mange bots. Jeg synes, de går sådan lidt hen mod os. Eller er det bare mig, der tænker det? Nej, det er ikke bare dig. Det var fordi, han er gået... Ham der med alle botsene, det var sgu da ham, vi var ved lige før. Han er så gået ud, og så kører de bare ved os. Fuck, det luksus. Det tror jeg sgu lidt sådan. Are you trying to pop split me, motherfucker? Vi kan få en over. Oh shit. Oh my god. Jeg troede jeg godt nok lige, at du skulle til at dræbe mig. Okay. Tag mit nederste, så split alt ind i min top part. Okay, er du klar? Er du klar? Nu. Victor. Ja? Det er jo ikke lige nummeret mor. Split. Sådan sindssygt. Ja, det var fint nok dobbeltsplit, hvis det skulle bare have været lige lidt mere normalt. Jeg tror det var godt. Fuck bare lidt op. Vi kan prøve at blive grædt derhen. Okay, der var en stor en her. Glem mig nu. Jeg kan ikke. Dyrt. Fint her. Kør ind i virusen. Sådan der. Så kør. Feed. Jeg kører imellem. Bare split nedad. Opad. Går vi efter ham her? Er du gået ud af den, eller hvad? Og du har outspillet? Ja. Okay, måske er der. Ja, det er der. Hvor den anden der. Fuck den anden. Det der. Nej, det gør jeg ikke. Jeg prøver lige at dobbeltsplit nu. Win.
svar. Men så I can. Okay, jeg fjerner den virus altså. Lidt en gang mere ind i mig. Du tog ham? Ja, Så var du kun nok til at påvirke mig. jeg tager bare lige de virus her. Der er en mere. Sådan der. Jeg kan også split. Ja, Holy moon. der var sådan en lille virus lige under. Nå, det er bøf. Split igen. Die for Doers, eller... Ui. Fuck, vi er 35.000 store. Ja, det er vi. Det var fandme også hurtigt, tænker jeg bare lige. Sådan lidt easy, hurtigt tænke over. You suffer alone, oh shit. Hvad lavede han der førstepladsen egentlig? Aner det ikke, det var som om de nærmest bare var FK. Jeg forstod det heller ikke helt. Han gad sikkert ikke mere eller sådan noget. Nej, skal jeg ikke. I don't know. Nå, der er køren igen. Hvad fanden, alle bossene de kommer her, jeg får stress. Fuck. Og der er fandme mange der. Jeg har splittet. Ja, det kunne jeg godt. Jeg tager sådan navn. Jeg ved ikke om vi skal væk fra de der botsene, måske det går hurtigt. Okay, der er nogen her, jeg ikke får. Er det store? Det er den der. Det er mod for. Shit. Måske skal du lige... Jeg har sådan ret mange dele. Jeg er feeder hernede. Bare feed til den der. Jeg har spillet. Ja, Der er fandme mange topdele her. Jeg har alt for mange topdele, er du gal? Jeg går op og tager det. Oh my god. Det var også en måde at få det væk på. Oj! Jeg kunne fucking ikke split, jeg kunne ikke. Hvor er det svagt. Okay, jeg er i venstre side. På vej opad. Efter det der boss. Hvad? Du har fået efter det der boss. Ja. Shit, man. Den her server, den tror jeg bare fuldt helt op. Man. Ja, den er fandme også stor, tror jeg. Der er galt, mand. Jeg tror, jeg er ved siden den her kat. Ja, jeg er ved siden af katten. Ja, jeg kan godt se det. Jeg kører ind imellem. Jeg har sådan en nu kan jeg nok godt split. Jeg kører ind i virusen her og bliver lidt. Ja, jeg har taget den små ind. Ja. Don't stop it, love it. Don't stop it. Shit. Oh my god. Den her server, den er altså ret stor, tror jeg. Og tag det hen til venstre, og højre, tag det til højre. Hvad fanden? Jamen det var fordi, jeg samlede mig lige en del derhen, eller sådan noget, der mangler. Det er fandme stressende. No. Jeg er ikke split. Ah. Bare split noget, så jeg kunne split det her. Oh my god. Du vækkede mig egentlig lige lidt. Ja. Okay, jeg splitter bare lige for at se, hvad de er. Okay, der er nogen over os, vi kan få. Sådan er de store. Ja, de fuck, hvor kunne du dog dem er lige derhen. Ja, bare split. Split igen. Hvad er det, man? Okay, bare Selfie. Nej, du feeder også sammen. Bare kør herned af. Ja, det er fint. What the fuck? Watch out, meget. Jeg kører herhen af. Der kommer en stor en nedenunder os. Giv mig den del her. Okay. Det er lige meget, om han får den der. Eller hvad? Nej. Okay. Vinder. Ja, kør ind i view. Split. Det er min. What the fuck? What the fuck? Det var ikke så godt, det der. Seriøst, det starter over højre siden. Fuck, man. Fuck mit liv. Jeg er stadigvæk på sådan... Aha. 26.000. Fuck, jeg kunne lige være ikke. Ja, er jeg ikke her? Er det ikke dig? Jeg kan... Jo, dig, der. Jeg kunne ikke lige se dig. Der kører... Det er det, jeg var inde med. Hvad? Bare split.
Ja, det gør. Oh, delicious. Oh, watch out. Jeg kan ikke splitte flere gange, tror jeg. Helvede, der er nogen, der skriver til mig hele tiden på Facebook her. Hvor er de henne i dem her? Jeg tror, de er over os. Sådan der. Okay. Jeg giver lige dem her. Nej, jeg kunne ikke splitte flere gange. Hvor er det rip? Hvor er det rip? Det skal ikke. Jeg kunne bare ikke splitte flere gange. Okay, jeg kører med den. Ja. Jeg kan ikke splitte flere gange. Det var fandme tæt på det. Oh shit! What the? Hvad sker der? Jeg troede sgu lige, jeg kunne splitte forbi dig. Okay, bare opad, ja. Hvor stor er vingen? 26.000 lige nu. Ja? Ja. Jeg tror ikke, vi var så stor en. Seriøst, hvad skal der ske lige nu? Sådan her. Det er fucking forvirrende. Der er så kraft, der er ikke for mange mand. Oh my god.